Så blev det den 31. i 10. 2024, og vores konkurrence skal afgøres i dag. Der er 207, der er med i puljen, og det er dig, Karina, som er lykkens gudinde, der skal trække de heldige 3 vinder. Ja, spændende. Og det er sådan, at på alle de her små sedler, der er der, for de fleste, der er der 2 navne på. Og måden man gør det på, det er, at man tager den op, så rafler du med bæret en terning. Er det et lige nummer, så er det den første, der står på. Er det ulige nummer, så er det navn nummer 2. Ja. Står der ikke noget, så er det selvfølgelig den første, eller den eneste, der så er. Mm-hmm. Men inden vi når dertil, hvem er Karina? Og hvad er det, du render og laver på Facebook? Jamen, jeg har min gruppe, der hedder Englebudskaber og Seancer. Og derinde, der lægger jeg daglige budskaber op. Jeg foretager seancer og healinger og fjernhealinger. Og renser huse. Og foretager masser af samtaler. Men gruppen i sig selv er budskaber hver dag. Hver dag? Er det noget, du gør hver eneste dag, eller har du også fri en gang imellem? Eller? Jeg holder aldrig fri i min gruppe. Jeg lægger budskaber op hver dag, også i weekenderne. Og det gør jeg simpelthen fordi, at jeg brænder efter at hjælpe forskellige sjæle, der har det svært, fordi jeg selv har været igennem nogle ting, der har gjort, at jeg har savnet de her redskaber her. Så dem videregiver jeg til dem, jeg får ind af dørene og i gruppen, så det er faktisk det, jeg brænder efter. Ja, du siger renser huse. Hvad betyder det? Betyder det, at du kommer og gør rent, hvis jeg ringer efter dig, eller hvad gør det? Det betyder, at der er huse, der har gamle energi. Folk kalder det for spøgelser. Vi kalder det for energi. Og der kommer jeg simpelthen ud og renser energien væk og fortæller og giver dem nogle redskaber til, hvad de kan gøre for at holde det ved lige, så det ikke kommer igen. Så det handler om at få de der energier væk, og så give nogle redskaber til, at de selv kan gøre det, så de ikke har behov for at man skal derud hver 14. dag og rendes, fordi de skal selv kunne gøre det også. Ikke? Så det er også det, jeg rigtig brænder efter, det er at give nogle redskaber, så man selv kan udvikle sig og kan håndtere det. Okay, ja. Og hvad er det så, man skal gøre, hvis man vil være en del af den gruppe? Jamen, det er en lukket gruppe, så man skal anmode og ansøge om at komme ind i den. Og det har jeg gjort simpelthen fordi, at så har jeg selv en føling med, hvem og hvad ikke hvem og hvad, men hvilken sjæl, der kommer ind i gruppen. Så man skal anmode, og så accepterer jeg den. Ja. Hvor stor er gruppen lige nu? Bare nysgerrighed, hvis der er nogen, der... Ja, det er jo sådan... Jeg tror, den er oppe på 1500 medlemmer. Okay. Ja. Det er jo super godt. Ja, det er. Og den er stødt stigende? Den stiger hver dag. Jeg tror, der er mellem 5 og 10 anmodninger hver dag. Okay. Ja. Så den er vokset så stor. Og den har jo snart fødselsdag, og jeg mener, det er den 5. november. Vi fejrer 3 års fødselsdag. Det er jo på tirsdag. Ja. Ja. Der kommer der vel nogle rigtig gode budskaber ud, tænker jeg. Det gør der sikkert. Og der kommer nok også en giveaway der, jeg sætter i gang, fordi den er 3 års fødselsdag. Så det er jo bare, at folk skynder sig ind på gruppens navn. Englebudskaber og seancer. Ja. Super. Ja. Ja, men det lyder spændende. Mm-hmm. Ja, det gør. Og nu til det også handler om, det er jo at få trukket de her vinder op. Ja. Og jeg kunne jo godt tænke mig, hvis du rystede den der lille fine æske lidt, med de her mange navne, der er i, og så ønsker vi selvfølgelig med alle dem, der er, rigtig held og lykke. Og vi starter selvfølgelig med at trække hovedpræmien, som er 1 times massage. Ja. Og du vælger bare. Der er en her. Ja. Og der er 2 navne på.
Der er 2 navne på. Ja, så hvis du lige gemmer navnene lidt, så ikke vi kan se dem. Det er... Ikke, hvis du gemmer navnene lidt, indtil du har... Ja. Så hvis du rafler, vi skal vide, hvem af dem, der vinder hovedpræmien. Er det lige nummer, så den første er ulige, så det er nummer 2. Det er nummer 2. Og det er... Skal jeg sige det? Ja. Maj-Britt Vest Madsen. Og det skal du så lige være sød at skrive på. Eller bare lægge den der, og så lige... Ja, så lige strege under Maj-Britt. Gør vi lige sådan der. Tillykke til Maj-Britt med første præmien. Så springer vi hurtigt videre til den næste. Det er så en halvtimes massage. Ja. Og der siger vi også held og lykke. Ja. Der var en der. Og husk igen, hvis der er 2, så skal vi lige have... Og der er også 2. Ja. Det er også et ulige. Det er også ulige. Ja, og hvem er det? Det er Randi Holm, der har vundet den. Ja. Tillykke til Randi Holm. Og så er det tredje præmien, som enten er en ansigtsmassage eller en fodmassage. Efter eget valg, selvfølgelig. Så kom der. Og der er også 2 på. Ja, så må du rafle det og se, om det kan blive lige nummer måske. Det var blev det samme. Ja. Og det er... Ja. Må jeg se? Må du gøre. Hvad er det? Det er, der står Senja Louise Lund Jensen. Ja. Tillykke til Senja. Ja. Sådan der. Super. Tusind tak, fordi du vil berige 3 personer med nogle lækre præmier. Og så vil jeg jo sige sådan her, at alle, der er med og er blevet udtrukket her, de vil få personlig besked her inden for et par dage. Jeg skal nok sørge for, at der er styr på det. Og så skal jeg lige minde om, at man her den 15. blandt følgerne, i hvert fald på Behandlerhuset, på Facebook, der bliver der trukket lod om en ansigtsmassage eller en fodmassage. Og det gør vi nok igen, når vi når lidt tættere på jul. Ja. Så tusind tak, og tak for hjælpen. Selv tak. Og håber jeg snart at se dig her igen. Ja.